Hej alle sammen, velkommen til den video. I dag skal vi lave en energitest, og vi følger den samme rette, den normale rette igen. Vi skal lige indhente alle vi mangler. Så vi skal teste soul, vi skal teste kult, og vi skal teste rehab. Bare så, så vi er klar. Nå, i dag tester vi faktisk her de booster twist ved lime edition. Det her, det er min yndlingsbooster. Hvem er din, Markus? Det er også den her, tror jeg. Ja, så I ved godt, det er god. Mere faktisk kondi, men mere faktisk kondi. Mhm. Mm. 6 stjerner, allerede der. 6 stjerner. Det tror jeg, det er fint. Ja. 100p. Så husk at like og subscribe. Vi ses på næste video. Vi bliver energitestet, så kommer snart. Så glæder jeg.